Mit navn er Søren Rasmussen. Jeg er viceborgmester og gruppeformand for Dansk Folkeparti i Kolding Byråd. Der er kun to kommuner i Danmark, hvor Dansk Folkeparti er repræsenteret med hele 5 byrådsmedlemmer. Det er Slagelse og her i Kolding. I Kolding har det flotte valgresultat betydet, at vi har fået afgørende indflydelse på udviklingen af kommunen. Det kan mærkes. Vi er gået fra overforbrug, økonomisk uansvarlighed og evindelige sparerunder til mådehold, økonomisk stabilitet og nu omsider fremgang og udvikling. Dansk Folkeparti har formandsposterne i de udvalg, som er vigtigst for os. Jørgen Dohrmann er formand for børneudvalget, Molly Lykke Nielsen er formand for uddannelsesudvalget, og jeg selv er formand for seniorudvalget. Netop de tre udvalg har i årevis været forsømt og udsat for urimelige besparelser. Nu arbejder vi for at udvikle områderne. Byrådsmedlem Hans-Erik Asbøl arbejder med socialområdet, arbejdsmarkedspolitik og ældreområdet, mens Bjarne Møller arbejder med idrætsområdet, teknik- og boligudvalget samt kultur- og erhvervsudvalget. Alt sammen meget vigtige områder. Sammen udgør vi 5 et rigtig godt hold, som samarbejder og hjælper hinanden. Vi har også meget stor glæde af at samarbejde med vores bestyrelse, fra den lokale partiforening, og vores mange medlemmer, som støtter op og kommer med gode idéer. Tak fordi du så denne lille video om Dansk Folkepartis gruppe i Kolding Byråd.